Velkommen til din morgenmeditation. I dag tør jeg. Jeg vil nu guide dig til at finde dit indre mod og styrke og gribe dagen med selvsikkerhed. I dag er en ny dag. I dag har du alle muligheder for at skabe præcis det liv, du altid har drømt om. Nu er det ikke længere blot en drøm i det uvisse, men dit mål at opnå. Dit mål er at være lykkelig. Dit mål er, at du frit kan gøre, hvad du har lyst til, og med ro i maven. Hvis du hører denne meditation derhjemme, så kan du nu gentage det kommende mantra højt efter jeg. Hører du denne meditation i et offentligt rum, så kan du blot gentage det inde i dig selv. Uanset hvad, så vil jeg gerne invitere dig til at gentage dette efter mig. I dag har jeg mod til at ture. I dag tror jeg på mig selv. I dag elsker jeg mig selv. I dag vælger jeg mine egne behov og ønsker for hvad der gør mig lykkelig. Jeg vælger i dag at hvile i mig selv. Mine beslutninger er altid de rette for mig. Fordi jeg hver dag følger min intuition. Og mærker efter i min mave for hvad der føles rigtigt for mig. Står du i dag på noget tidspunkt i en situation, om det er i privatlivet eller på arbejdet, hvor du tvivler på dig selv, så vend tilbage til dette mantra. Mind dig selv om dit værd. Mind dig selv om dine mål. Mind dig selv om, at du er værd at elske. Mind dig selv om, at du gør det her for dig, ikke for andres skyld. I dag tvivler du ikke længere på dig selv, for du ved, at du er mere end god nok. Du har altid været mere end god nok, og du vil altid være mere end nok. Du er helt som du skal være. Du har et kæmpe potentiale, som du nu skal ud og vise til verden. Du begejstres og glædes i dag over de fantastiske muligheder, du har for at leve netop det liv, du ønsker. Du er stolt af dig selv. Og du giver i dag dig selv den kærlighed og anerkendelse, som du fortjener. Vis verden, hvem du er, og du vil se, mærke og forstå, at det er det, de elsker dig for. Ha' tillid til dig selv. Ret ryggen, næsen i vejret, og ej din dag med høj selvsikkerhed. De tror på dig, fordi du tror på dig selv. De elsker dig for, at du tør sige din mening og hvile i dig selv. De beundrer dit mod og din evne til altid at stå stærkt i dig selv. Du tror på dig selv, fordi du ved, at du er værdig til et fredfyldt liv, hvor du hver dag går med dine største drømme. Mennesker ser op til dig, fordi du er autentisk. Ikke for hvad du gør og siger, men for hvem du er og bliver. Du er elsket, så elsk lige nu dig selv en my mere, end hvad du gjorde for inden du lyttede til denne meditation. Du fortjener det bedste liv, levet i lykke, frihed og med den største kærlighed til dig selv. Så nu, gå ud og grib dagen og stå stærkt i,